Kender du til træningsafhængighed? Træningsafhængighed er et nyt fænomen, som flere og flere danskere bliver ramt af. I gennemsnit bliver 6 ud af 100 idrætsudøvere afhængige. Er du en af dem? Her er de 6 symptomer på træningsafhængighed. 1. Træning er det vigtigste i livet. 2. Der har været konflikter mellem motionist og dennes familie om mængden af træning. 3. Der opleves tristhed og irritabilitet, hvis en træning mistes. 4. Træningen bruges som en måde at ændre følelser på. 5. Med tiden øges den daglige træning. 6. Selvom der skæres ned på træningen, ender motionister med at træne lige så meget som tidligere. Hvis du har nogle af disse symptomer, eller bare gerne vil vide mere om træningsafhængighed, så klik ind på træningsafhængighed.dk.